Jeg lavede for noget tid siden den her video, der viser, at jeg hælder noget ler i dammen. Så, og derfor så blev jeg spurgt lidt om det her ler, jeg bruger. Hvad det er for noget? Og det er ler. Så vi kan åbne den. Det er noget grå pulver, som opløses i vand. Super nemt. Bruger hver uge. Og som vi kan se, så har jeg puttet det i går. Derfor er vandet sådan lidt tåget. Jeg har lige fået den på plads her. Det var egentlig noget, jeg begyndte at bruge i forbindelse med det her bakterieproblem, jeg slogs med sidste år og ja, lidt af i år. Og det kom så egentlig af den her hollandske dyrlæge, som nævnte i den her podcast, at ler er med til at reducere bakterietrykket i vandet på den måde, at leren har en egenskab til at absorbere en masse ting og binde tungmetaller og sådan noget. Og en af de ting, de også binder, det er alle de her små partikler, som er i vandet. Mikro små, som bakterier lever af, som bakterier spiser, og så givet bakteriens størrelse, så er de her partikler, de er meget små. Men dem binder leren, og det gør, at de synker til bunds, og bliver på den måde fjernet fra de frie vandmasser. Det vil sige, at bakterierne har ikke noget mad, og så dør de simpelthen hen. Så det var egentlig derfor, jeg startede med at bruge ler. Jeg har så fulgt nogle andre ret gode ting med. Vandet bliver efterfølgende, når vandet er klar igen, så bliver det sådan lige... Det bliver bare ekstra lækkert. Og så fiskene, de er... Jeg holder op en forskel, det gør på fiskene. Jeg har min jammerhook. Den er det lidt vildt, hvordan den har... Ja, hvordan den ser ud nu, kontra da den kom hjem. Men det er jo så, hvad skal man sige, leren er nok en af årsagerne, og foder er nok en anden. Og så selvfølgelig, at vandet det er i tip-top. Så det er egentlig derfor, jeg bruger det. Og jeg har noget stående her. Det ser sådan her ud. Der er lidt vand i. Når du ryster det. Bum. Med skæg til, og så hælder man det i vandet. Og det tog så lige vandet det her døgns tid. Og så bliver vandet klart igen, og det bliver bare super lækkert. Og vandet der er færre bakterier i vandet, end der var før i hvert fald. Leren har flere, hvad skal man sige, gode egenskaber. Som sagt, så binder det tungmetaller. Det binder de partikler, små partikler, som er i vandet, som bakterierne lever af. Det binder protein, fosfat og farvestoffer. Det vil sige, har du brun vand, så kan du faktisk også bruge leren til at, hvad kan man sige, fjerne den her brune farve. Det stabiliserer pH'en, og det kan også hjælpe med at holde sådan noget som alger nede. Altså ikke noget med, at det dræber algerne, det fjerner algerne, men det kan ligesom være med til at begrænse algernes vækst. Og jeg ved, at der er flere, som for eksempel har set det på deres vandfald, at der har ligget den her grønne hinde af alger henover. Og så er de begyndt at bruge ler, og så i løbet af 14 dage, 3 uger, så er den her belægning på vandfaldet, den er simpelthen forsvundet. Og det eneste, der har gjort anderledes, det er det her ler. Men man kan sige, det står her på. Hvis vi kan få kameraet til at fokusere. Det kunne vi. Der står ligesom de her gode egenskaber. Der står på tysk. Jeg er ikke så god til tysk, men det er der oversat. Så, men det ler kan virkelig anbefales. Det er, jeg vil sige, det er en af de vandtilberedningsmidler, hvis man skal kalde det, som har gjort den største forskel for mig. Ja,
Jeg er meget overrasket over den positive effekt, det har haft på fisken. Så hvis det stod til mig, så skulle alle, der holder både fisk, guldfisk og så videre, køjer, de skulle simpelthen bruge det her. Det er, der skal ikke særlig meget til, og det er virkelig ikke særlig dyrt i forhold til så mange andre ubrugelige midler, der efterhånden findes på markedet. Ja. Men det er jo lidt omkring leren. Så kan I have det godt.